Hvad har bæredygtighed med socialchefer at gøre? Ja, det er det gode spørgsmål. Altså, jeg tror, vi skal til at sige, at bæredygtighed har noget med os alle sammen at gøre. Og vi er alle sammen nødt til at tænke på, hvordan vi får det her samfund til at hænge sammen. Ikke kun på den korte bane på budgetterne og på servicekvaliteten, men faktisk også på, at der er en klode om 40-50 år. Og det lyder måske lidt overvældende, men det handler faktisk om at indrette vores samfund på en måde, der gør, at den også er her. Og at når vores børn bliver voksne, at der er et godt samfund til dem. Og det er jo fordi lige nu, der belaster vi for meget vores ressourcer. Og vores klode på den måde, vi har valgt at indrette vores samfund på, så vi er simpelthen nødt til alle sammen at gøre det anderledes. Og jeg siger så ikke, at den enkelte socialchef skal sidde og tænke, der er jo faktisk politikker, hjælpemidler, støtteordninger, alt muligt, man kan gå i gang med at få noget hjælp til at prøve at sige, kunne vi indrette os mere bæredygtigt i den her kommune, for eksempel. Men det er jo et lille indspark til, at man kunne godt skønne den i detaljen, eller hvad siger du? Ja, altså det er i hvert fald noget med at sige, at vi alle sammen er nødt til at tage et ansvar for bæredygtighed. Og jeg synes jo sådan set, at Danmark måske er lidt et foregangsland. Altså vi har faktisk en ret høj bevidsthed om affald, vi har en ret høj bevidsthed om energiforbrug og sådan noget, men vi kan blive endnu dygtigere. Og i sådan nogle tider her, hvor der er krise og budgetterne er klemt, så er der faktisk også nogle penge at hente, og det tror jeg måske er den største gulerod, jeg kan give. Ikke? Altså hvis man sparer på energien og ressourcerne, så er der nogle flere penge til at lave bedre velfærd, bedre offentlige services. Nu skal jeg spørge dig, hvad tror du EU kan gøre i de her krisetider for, at vi får job og det der? Hvilken rolle kan EU spille, tror du? Jeg tror, at EU spiller en stadig større rolle. Altså, selvom vi ikke, nogen af os, eller ikke mig, men danskerne. Nogle danskere måske ikke lige bryder sig så meget om EU, eller synes, det er lidt langt væk, så er det jo bare sådan, at vores økonomier hænger simpelthen så meget sammen. Så hvis det går dårligt for dem i resten af Europa, så bliver det også svært i Danmark. Fordi hvem skal købe vores varer, hvis de andre ikke har job i Europa og kan købe dem? Det hænger simpelthen sammen, og den forståelse er ret vigtig. Og så må vi jo gå i gang med at tale om på europæisk plan, hvad skal Europa leve af? Hvordan kan vi skabe nogle job? Hvad skal Europa leve af? Jeg tror, noget af det, vi skal leve af, jeg tror, vi skal gøre meget for at holde produktion i Europa. Det er en ting. Men der har været meget sådan en idé, om vi kunne bare tænke og tænke, og så kunne kineserne producere, men den er nok lidt passé på en eller anden måde. Så vi skal finde ud af at holde noget produktion, og det gør vi altså ved at være godt uddannet. Jeg har besøgt nogle produktionsvirksomheder rundt omkring i Danmark. Grunden til, de holder på jobbene i Danmark, det er faktisk fordi deres medarbejdere er rigtig godt uddannet, og de kan levere nogle produkter hurtigere, end kineserne kan. De er simpelthen mere fleksible, hurtigere, tænker klogt oven i skallen, og det har vi brug for at tænke over, for at vi kan finansiere vores offentlige sektor. Det hænger jo simpelthen så tæt sammen. Hvis man ikke har nogen erhvervsvision for Danmark, så har man heller ikke en offentlig sektor, så de to ting skal gå hånd i hånd, ikke? Tror du, danskerne og vesteuropæerne har været lidt for selvfede, eller troede, at vi var meget foran resten af verden? Prøv at sige lige om det. Jeg tror måske, vi har sovet lidt i timen. Altså i 00'erne især, hvor der var vækst og alt boomet, der glemte vi både at polstre os til dårligere tider. Det kan vi jo se nu, at krisen rammer os meget hårdt. Vi glemte også at tænke over, hvad vi skulle leve af. Og vi glemte at tænke over det der med, hvordan kan vi egentlig holde noget produktion i de her lande og nogle private job. Sådan, at vi også i fremtiden kan finansiere et stærkt velfærdssamfund. Så ja, vi har sovet lidt i timen. Vi har måske været lidt for selvfede, hvis du ville bruge det ord, ja. Hvor går rigdom hen sådan globalt set, tror du, inden for de næste 20 år? Jamen, vi kan jo se, at der er i hvert fald nogle lande, der rykker, virkelig rykker på vækst og på velstand. Altså, det er jo Kina, og Indien har haft meget travlt med også at skyde vejret. Det er nogle sydamerikanske lande, altså. Jeg tror, man får en verden med mange flere centrummer, i hvert fald økonomisk set. Det er ikke sådan, at det er bare USA og Europa længere. Og jeg tror egentlig ikke, vi skal nødvendigvis se det som en trussel. Vi skal måske lige se det som et wake-up call. Vi har sovet for meget på laurbærrene, eller hvad? Ja, det tror jeg, vi har. Til gengæld så er det jo også en mulighed for at få en bedre verden. Vi skal også huske, at alt det, der følger med, det er, at der faktisk er en masse mennesker, som bliver løftet ud af fattigdom. Ikke? Og det er der sådan bæredygtighedsudfordringen, hvis jeg skal tage en tråd tilbage, det er jo så, kan vi løfte alle de her mennesker ud af fattigdom? Kan vi øge velstandsniveauet i verden, uden at vi ødelægger den planet, vi bor på, og dermed underminerer vores eget livsgrundlag på ret kort sigt, ikke? Nu i forhold til de andre foredragsholdere, er der noget, der har gjort indtryk på det, som de sagde? Ja, meget. Altså, der var jo en foredragsholder, der talte om det at være ældre, og hvordan vi skal se på
ældre mennesker i vores samfund, og det var, jeg er ung, det kan jeg nok ikke løbe fra. Det kommer til dig. Det sker ja, også for dig. Det gør det. Men den der tilgang, han havde ældre som ressource i virkeligheden i vores samfund, og det, at man hele livet lærer noget og mister noget, meget inspirerende. Jeg arbejder jo til daglig i Europaparlamentet, hvor vi lige for tiden diskuterer meget pensioner, og han har ret. Det er, at man diskuterer ældre mennesker som en byrde, som en omkostning, og pensionssystemerne kan ikke holde til det, og ældrebyrden og sådan noget. Og det var meget inspirerende at vende den lidt på hovedet og sige, måske skal vi ikke tænke så firkantet på det. Måske er der også en masse ressourcer hos ældre mennesker. Så det synes jeg var fedt. Og så var der jo ham fra Eurofound, som talte om unge mennesker, som jeg selv arbejdede meget med ungdomsarbejdsløshed. Så man kan sige, en generationskontrakt, vi skal have op og stå. Ikke? Der er nogle ældre mennesker, der måske skal have nogle flere muligheder for at folde sig ud længere. Og så skal der være nogle unge, der kan komme ind i vores samfund overhovedet. Så jeg synes egentlig, det var meget, begge dele var meget inspirerende. Hvad er din holdning til Europa? Fordi der er nogen, der siger, at det er ved at brække over mellem de der fattige lande i syd og så også i nord. Prøv at fortælle dem det. Jamen altså, krisen har jo i hvert fald uddybet de forskelle, der var i forvejen. Altså, det er klart, Grækenland og Spanien og Portugal er jo ikke i forhold til Danmark og Tyskland nogle rige, stærke lande. Altså, det er lande, som for meget kort tid siden har været fattige lande, ikke? Som også faktisk har været igennem en enorm velstandsudvikling og har fået flere mennesker med i deres samfund, men nu er de også gået dårligt ind i krisen. Jeg vil sige, at forskellene vokser i Europa mellem nord og syd, og det er meget dramatisk. Og det er også noget at gøre med euroen og den måde, den er indrettet på, der simpelthen ikke giver dem en chance i syd for at være konkurrencedygtige, for der er én mønt og én valuta og én pengepolitik, og det gør det altså svært for dem at finde plads her i krisen. Ikke? Og man er nok nødt til at gøre noget ret dramatisk for at rette lidt op på de store, store skævheder, der er ved at udvikle sig. Det der med, at der er 50% arbejdsløse nede i Spanien og andre steder hen, så tror du ikke, de samfund er i fare for at kollapse, eller hvad tror du, der kan ske der? Jo, det tror jeg. Jeg skal til Spanien her i næste uge ned og besøge en masse ungdomsorganisationer, fagforeninger og snakke med nogle kloge mennesker, der kan give mig et bud på, hvad er det, der sker i det spanske samfund lige nu. Og altså dem, jeg kender, som jeg har mødt, det er en ungdomsbevægelse, der hedder Los Indignados. De indignerede, ikke? Eller de vrede. Og de har simpelthen givet op på politik. De sagde til mig, vi tror ikke på sådan noget som dig mere, vi tror ikke på politik. Det hele, det er bare lige meget. Hvad er det så tilbage? Vold eller hvad? Jamen det er det. Og det er jo det, der på en eller anden måde bliver et kæmpe demokratisk udfordring for Europa. Det er, han var også inde på det for Eurofund, hvis man mister tilliden til vores institutioner, til vores demokrati, jamen så er der jo ikke så meget samfund tilbage. Så det er i hvert fald en ret, ud over at skaffe arbejde og livsmuligheder, så er der faktisk også en tillidsopgave, som jeg må ned og blive klogere på den i Spanien. Jeg vil også meget gerne til Grækenland inden for en kort periode, for at simpelthen finde ud af, hvad er det egentlig, vi står med, fordi jeg tror faktisk ikke, vi skal undervurdere det. Jeg tror, du har ret, når du siger, at de samfund kunne godt også sådan demokratisk kollapse, ikke? Og ja, så er der jo anarki tilbage, at man ikke betaler skat, men tager pengene med sig, som det passer en, og at man, man, ja. Tror du, de nordiske velfærdsstater kan noget, som de andre lande i Europa kan lære noget af? Tror du det? Ja, altså, jeg vil også sige, at jeg er meget stolt af at være dansker i Europaparlamentet, fordi vi er ikke perfekte til alt, men vi har godt nok lavet et godt samfund. Og noget af det, der har gjort os rige og stærke, det er, at mange mennesker har deltaget i vores samfund. Vi er mange ude på arbejdsmarkedet. Vi er mange kvinder, der deltager på arbejdsmarkedet. Vi har gode offentlige institutioner, så forældrene kan få passet deres børn, og de ældre kan blive passet, så man kan gå på arbejde. Vi har skoler, hvor der er gratis, hvor alle kan uddanne sig. Altså, vi har sådan nogle grundting, og vi tager os af folk, som har brug for omsorg, ikke? Som ikke kan arbejde. Og det synes jeg er, det er jo bevist, at det kan, den omsorg og den lighedsvision på, den omsorg og lighedsvision, der ligger i den nordiske velfærdsstat, den har jo godt kunne kombineres med konkurrencedygtighed. Vi ligger meget højt stadig på konkurrencedygtighed. Det er fordi vores arbejdstager er dygtige, effektive, tænker selv. Der er vi altså med, ikke? Så ja, vi kan noget, som jeg er stolt af, helt sikkert. Men det, de også sagde i går, det var, at måske skal velfærdssystemet så ikke være til alle, men man skal hjælpe dem, der virkelig... Er det den, hvilken ændring tror du, vi har behov for at have i Danmark så?
Jamen, jeg tror i hvert fald, det jeg i hvert fald vil sige, det er, at når Socialdemokraterne, mine gode kollegaer, de går i gang med at diskutere, hvordan skal velfærdsstaten se ud om 20 år, så synes jeg, det er modigt og rigtigt. Jeg tror, vi alle skal turde tænke over, hvordan skal det her samfund indrettes. Vi skal ikke leve sådan i fortiden og bare gøre, som vi plejer. Så vi skal hele tiden spørge os selv, er det en god måde at indrette det på? Synes vi har råd til det? Hvad får vi ud af det? Er det retfærdigt? Og jeg vil sige, generelt så er jeg tilhænger af en bred velfærdsstat, hvor mange har adgang til f.eks. skoler, hospitaler og alt sådan noget. Jeg vil korse mig, hvis der skulle brugerbetaling på nogle af de ting. Jeg synes, det er sådan nogle helt grundlæggende ting i vores samfund. Men måske skal man differentiere lidt på nogle andre ting. Nu i skattereformen taler vi jo om, at de rigeste danskere får skåret noget af deres børnepenge. Ikke? Det er måske meget retfærdigt. Altså, så sådan kan man jo godt hele tiden overveje, hvad er retfærdigt, hvem skal have, hvem skal ikke have. Men man skal passe på ikke at gøre det til et millimeterdemokrati, man skal passe på ikke at jagte dem, som er uden for arbejdsmarkedet. Det er ikke de arbejdsløse, man skal bekæmpe, det er jo arbejdsløsheden. Ikke? Og, altså, man skal huske ligesom at holde fokus på, at vi både har selvfølgelig pligter og rettigheder, men også at vi er et omsorgsfuldt samfund, vi skal blive ved med at være det, vi skal ikke blive krakilske. Vi skal unde hinanden, at når man har brug for hjælp, får man den. Nu sagde du før det der med, at man kunne være bange for, at dem i Spanien, de mistede tilliden til demokratiet. Ja. Hvorfor er det, du er politiker, og du elsker demokratiet? Jeg er politiker, fordi jeg tror på, at verden kan blive bedre. Altså, jeg er gået ind i politik, fordi det kriblede mine fingre. Altså, egentlig startede det, da jeg var ude at rejse i Kambodja, hvor jeg arbejdede med kvinders rettigheder, med handlede kvinder, og jeg blev rasende over, at vi i verden i dag sælger mennesker. Altså, det er jo et fattigdomsproblem, ikke? Og det kickstartede ligesom en eller anden politisk energi i mig, så da jeg kom hjem til Danmark, det var i 2004, så var der i januar 2005 valgkamp, og jeg tænkte, det kan ikke passe med ham der, Anders Fogh, mere. Der er så mange ting i deres samfund, jeg synes, han er ved at ødelægge. Altså for eksempel vores velfærd, synes jeg, han tog alt for let på. Og jeg synes ikke, at der blev talt ordentligt, og indvandrere blev behandlet ordentligt. Der var mange ting, jeg havde lyst til at bidrage til at gøre bedre. Så det er jo egentlig det drive, og det er det, jeg mener skal drive politikere. Nu har jeg jo ikke været i politik i så mange år. Men jeg har sagt til min mand, at den dag, han kan mærke, at jeg ikke er drevet af sådan en vilje til at lave ting om, men jeg er bare faldet i søvn. Og, du er blevet træt. Ja, jeg er blevet træt, så skal jeg gå ud i politik. Så det har jeg sagt, at han skal trække i mig, hvis jeg ikke selv har opdaget det, fordi jeg tror, det er meget vigtigt, at man holder som politiker fokus på, at man er herfor på vegne af nogle mennesker, og man er for at prøve at gøre samfundet bedre. Hvad så med de politiske systemers langsommelighed? Hvordan har du det med det? Jeg er utålmodig. Altså, EU er et stort langsomt system, og det har jeg svært ved at vende mig til. Det er langsomt, fordi det er 27 lande, der skal blive enige. Det er simpelthen den helt simple forklaring. Det er jo en kæmpe ting i virkeligheden, at vi kan blive enige. Om det meste i hvert fald, ikke? Men det går langsomt, og det bliver jeg meget frustreret over nogle gange. Jeg er ikke ligefrem tålmodig indrettet. Nu snakker du også om, at den private sektor og erhvervsliv, de skal have det godt. Hvordan er det at drive rød politik og så vide, at det er erhvervsliv, der trækker læsset, eller hvad? Eller er der nogen modsætning i det? Hvad politik, man kan køre, når der er finanskrise? Jamen, jeg tror, jeg tænker, at det er sådan et partnerskab, ikke? Altså, vi skal jo have private virksomheder. Ellers så er der ikke så meget vækst, så er der ikke så meget mange skattekroner, så er der ikke så mange job. Altså, man kan ikke kun have en offentlig sektor. Så jeg optagede det der partnerskab i virkeligheden mellem den offentlige og den private sektor. Og i gamle dage, der tror jeg næsten ikke, at SF havde en erhvervspolitik, men det har vi altså i dag, fordi vi ved jo godt, at det er der, mange folk går på arbejde, og det er der, der bliver lagt et stort bidrag til vores velfærdsstat. Ikke? Og omvendt kan man sige, at virksomhederne, de har jo også gavn af, at folks børn bliver passet, og at den arbejdskraft, de får, er godt uddannet. Så på den måde er der jo, man giver jo noget til hinanden mellem de to sektorer. Og jeg tror, at de gode samfund, det er dem, der har fundet en god balance mellem den offentlige og den private sektor. Og det spændende, det er jo nu, kan vi løse ting sammen på en ny måde. Nu hvor budgetterne er presset, kan vi få mere ud af hinanden, offentlige-private partnerskaber. Så jeg vil sige, egentlig er det ikke en modsætning for mig, de to sektorer. Og jeg vil ikke vælge side, jeg vil gerne have, de går hånd i hånd. På en skala fra 1 til 10, hvor alvorligt vurderer du så den økonomiske krisis indflydelse på de europæiske samfund? Det er et nital. Det kan godt blive værre, men det er rigtig slemt. Det er meget, meget, meget slemt i mange europæiske lande, og jeg tror måske ikke helt, vi har forstået det heroppe nordpå, fordi vi er trods alt
forskånet en lille smule for det, selvom vi også har meget stramme budgetter de næste par år, og ikke har særlig høj vækst og mange arbejdsløse. 9 er altså slemt. Er du klar over det? Ja, det er jeg. Måske skulle jeg have sagt 8, fordi jeg ved godt, at det kan bryde helt sammen. Så skal der jo være noget at give af, men det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig slemt i mange sydeuropæiske lande. Men du bevarer alligevel håbet? Ja, det gør jeg, fordi hvis vi gav op og kastede håndklædet i ringen, hvad var der så tilbage? Altså, det kan man jo ikke. Man er nødt til at sige, der er nogle veje ud af det her. Vi kan godt få styr på den gæld. Undskyld. Vi kan godt få styr på den gæld, og vi kan godt få skabt optimisme igen i Europa. Vi kan godt få vores folk i arbejde. Det er ikke nogen nem opgave, men vi er jo nødt til ligesom at bevare håbet og hele tiden lægge reformer frem, som vi tror går i den rigtige retning. Ikke? Og jeg er ikke enig med alt, hvad der foregår i Europa lige nu. Jeg er ikke enig i alle svar på krisen. Men jeg arbejder for, at vi håndterer den her krise på en måde, hvor vi får skabt nogle nye job. Jeg tror faktisk, det er et af de mest afgørende elementer. Synes du, danskerne er for nationalistiske, eller tror, vi kan løse det hele selv, eller hvad? Altså, danskerne er stolte og glade for Danmark. Og det er en god ting. Det er jeg også. Vi er nogle gange en lille smule bange. Vi er nogle gange en lille smule bange for Europa, måske, og for verden. Og bange for, at vi giver afkald på noget, hvis det er i EU, ting skal besluttes. Og jeg tror, vi skal tænke på det på en ny måde. Vi skal tænke sådan, at i kommunen, der tager man sig af de ting, der skal klares der. Den nære velfærd, børnehaverne, ældreplejen. På nationalplan tager man sig af nogle lidt større linjer i politikken. Og på europæisk plan, der tager man sig af det, vi ikke kan klare i kommunen og inde i Folketinget. Det er nemlig for eksempel klimaforandringer. Det er at få inddæmmet den her gældskrise, for den er ikke bare et enkelt land, det er mange lande samtidig. Vi tager os af at handle med resten af verden, vi fører udenrigspolitik sammen. Altså nogle af de ting, man bare ikke kan reducere længere til et enkelt land. Og det er fordi verden er blevet global, og økonomien er blevet global, og det er lidt utrygt til gengæld, så tror jeg faktisk, vi er nødt til at blive europæer for at kunne holde fast i noget, der er dansk. Og det mener jeg, det skal man forstå på den måde, hvis ikke vi begynder at arbejde sammen med resten af Europa om at komme ud af krisen, få job op og stå, finde ud af, hvad vi skal leve af, så kommer der heller ikke til at være job i Danmark. Så den der illusion om, at vi bare kan passe os selv, og så var alt bedre ud af det hele, og de også er irriterende end de andre. Jeg tror simpelthen, det bliver værre at være dansker. Jeg tror, der kommer til at være færre job og færre muligheder. Jeg tror, vi har brug for hinanden i Europa, og jeg siger ikke, at det er nemt. Og nogle gange er det besværligt, og nogle gange er de andre dumme. Det er en del af det samarbejde, men jeg tror bare heller ikke, vi kan undvære det. Og den sidste ting, jeg vil sige, hvorfor vi har brug for det, altså vi har jo set, at den her krise har været meget en finanskrise, og vi kan også se, at bankerne er også internationale, så hvis vi nogensinde skal have styr på dem og sikre, at der ikke kommer en ny finanskrise, så er vi nødt til at lave reglerne sammen internationalt. Og der er EU den stærkeste platform til at regulere den finansielle sektor, få lidt styr på den. Så det er endnu en grund til, at vi er nødt til at kaste noget energi ind i det europæiske, for faktisk at genvinde noget national suverænitet. Er der det der med at være medlem af Europaparlamentet, er det det mest fantastiske for dig? Er det bedre, 1000 gange, hvorfor er det 1000 gange bedre, end at være i Folketinget? jeg ved ikke, om det er 1000 gange bedre. Altså, hvor mange gange bedre så? Nej, sådan tror jeg ikke, man kan sige det er. Det er rigtig godt. Jeg er rigtig glad for at være der. Det er et sted, hvor der er nogle meget vigtige debatter de her år, netop om krisen. Konkret fra dag 1 har jeg siddet og vedtaget lovgivning og forhandlet. Fordi jo, det er jo ikke sådan, at der er en regering og en opposition i EU, så der er man bare med ved bordet. Så der er indflydelse hen fra dag 1 i forhold til at prøve at trække Europa i den retning, man nu tror på. Der er nogle meget spændende kollegaer. Jeg har jo kollegaer, der er tidligere statsminister og ministre og kloge folk, dygtige folk, engagerede mennesker. På den måde er Europaparlamentet bedre end sit rygte, vil jeg sige. Så er det jo en måde også for mig, jeg har jo min danske rygsæk med, men nu lærer jeg resten af Europa at kende, og på en eller anden måde bliver jeg også klogere på mig selv og på Danmark. Og nogle gange kan jeg se nogle ting, vi gør i Danmark, som vi måske gør anderledes, hvor der er nogle andre lande, der har knækket koden. Så på en eller anden måde har det jo selvfølgelig også givet mig et større udsyn. Så det er en meget, jeg føler, det er et meget stort privilegie, at jeg er blevet valgt. Jeg føler meget heldig over at få lov at prøve at præge Europa de her år og gøre alt, hvad jeg kan. Ja.